på vej til Grand Central Station midt på Manhattan. Manden, vi skal møde lige om lidt, han snor sig hver dag på cykel gennem den her vanvittige trafik. Vi skal møde Claus Meyer, Danmarks ukronede madkonge og iværksætter, der har gennemført et vildt projekt her i New York. Blandt andet det her Great Northern Food Hall. Claus, så du går ind ad døren hver eneste morgen her i den her ikoniske Grand Central Station. Hvilken følelse har du så egentlig i maven? På den ene side så, generelt så tænker jeg jo ikke, generelt så glemmer jeg at tænke over, at det er fantastisk, at man ligesom er kommet. Det er jo helt urealistisk, at man lige pludselig har en restaurant med 400 ansatte i Midtown på Manhattan, og man stadigvæk lever. Fordi det er jo et næsten uopnåeligt sted at være, og det er en fredet ejendom, og det er første gang i 50 år, de har taget den her type aktivitet ind. Men det er jo ikke det, jeg tænker på om morgenen. Jeg tænker sådan, at jeg bare skruer sammen. Jeg tænker på alle de ting, jeg skal forsøge at få i orden. Og så føler jeg hele tiden, at jeg er ved at løbe ud for tid. Det er ligesom Hamilton, der siger, how can you ride as you're running out of time? Så jeg føler hele tiden, at tiden er ved at løbe fra mig, jeg er ved at løbe ud for tid. Men så lad os lige tage en status. Nu her et halvt år efter, at det hele sådan cirka for alvor gik i gang. Hvordan går det? Det går sådan set meget fint. Omsætningen stiger, og vi bliver dygtige til at lave tingene, som vi skal lave på en robust måde, uden at bruge for mange ressourcer på det, men altså at få indstillet den maskine korrekt, sådan så at det er et virkelig sundt, stærkt, bæredygtigt projekt. Det tager mere end 6 måneder, det tager måske 1,5 år. Og hvad er de store udfordringer lige nu? Jamen, det er sådan set bare at få produceret maden til, og der drikkevaren, og få leveret den kundeoplevelse, folk skal have, uden at bruge flere penge, end du får. Altså det er simpelthen at få omsætningen og omkostningerne forbundet med de projekter til at hænge sammen. Og det er klart, at det skal på plads, inden der er gået måske 10-12 måneder fra nu af. Og på den rejse, der føles det her stadig. Selvom det vælter ned med stjerner og hædersbevisninger, så føles det som om at stå ved foden af et bjerg og ikke på toppen af bjerget. Du er 52, og så vidt jeg husker, så bliver du 53 her i løbet af december måned. Der er jo mange, der tænker, at du lige så godt kunne have valgt at læne dig tilbage og nyt det, du allerede har opnået hjemme i Danmark. Hvorfor var det ikke nok? Det kunne måske også have været. Altså, det var ikke sådan, at jeg hele min krop skreg på det her. Altså, det var ikke sådan, at nu skulle jeg virkelig ud og indtage verden. Det var som så mange andre ting i mit liv, var det lidt... Altså, jeg har altid ligesom spillet efter gehør. Og nu var der bare en lang række ting, der ligesom indtraf nogle tilfældigheder, der faldt sammen som brikker i et puslespil, og så tippede pilen mod ja, i stedet for mod nej. Så er det en drøm, eller er det nej, en forretningsidé, der bare måtte afprøves? Nej, men jeg vil ikke sige, det er en drøm, for det er ikke noget, jeg har gået og drømt om, men jeg vil sige, der var måske 35% chance for, at jeg kunne have sagt nej til det her. Men på grund af ungernes alder, fordi min hustru og min store pige er forelsket i New York, fordi de små synes, det kunne være spændende, fordi jeg tror, det er virkelig sundt for børn i en alder af 10-13 år at opleve en helt anden del af verden og prøve at finde ud af at fungere der. Fordi det er rigtig, rigtig godt for dem og sundt for dem, tror jeg. Det ruster dem til livet og fremtiden og noget, de altid vil huske tilbage på. Noget, der får dem gjort stærkere. Og fordi det var selvfølgelig spændende at forsøge at finde ud af, at se, om man kunne altså i en sen alder starte forfra og lære alle de fejl, man har begået før, og forsøge at skabe en organisation fra bunden af. Men så tænker jeg, er det så nemmere nu, når du siger i en sen alder? Er det nemmere nu med den erfaring, du har at starte? Nu ved jeg godt, der er alle komplikationer med det at starte i New York, men hvis man regner det fra? Det er en stor glæde at få lov til at prøve, med alle de erfaringer, man har for de første 30 år som iværksætter, at bygge en organisation op fuldstændig fra bunden af i et fremmed land. Men jeg har helt klart undervurderet, altså hvor svært et sted New York er at etablere virksomhed, og hvor kompetitivt det marked er, og hvor store problemer der er med myndigheder og tilladelser, og hvor lang tid ting tager, og hvor meget dyre alting er. Men der er der helt sikkert dage, hvor jeg tænker, at de erfaringer, jeg har gjort i grænselandet mellem filantropi, business og det at have en forretning, der ligesom udviser et samfundsansvar. Det er jo 3 forskellige ting. At drive forretning er en ting,
at drive forretning på en måde, hvor selve forretningen beriger det samfund, den er i, er en anden ting. Og noget helt tredje, det er at finde en begavet måde, hvorpå du rækker en hånd til folk, der ikke har noget, som du ikke skylder noget. At finde ud af, hvordan du amerikanerne er jo relativt gode til det her, og de har især til at drive forretning og til at give penge væk. Men de er faktisk ikke så gode til at finde ud af at blande de der ting på en rigtig, rigtig interessant måde, der virkelig er værdiskabende. Og der fornemmer jeg faktisk lidt, at vi måske har fat i noget. Men det er lidt for tidligt at sige, men altså, der er en vis chance for, at det bliver en stor succes, det her. Der er en vis chance. Det krydser vi jo også fingre for, fordi som danskere kan man jo ikke være andet end stolt, når man kommer ind og ser det her. Det giver sådan lidt et stik i hjertet. Det bliver simpelthen nødt til at sige, uden at fedte for noget. Men set udefra, så er det jo allerede en succes. Men set indenfra, så er der i hvert fald 12 måneders benhårdt arbejde. Men du har heller ikke lagt skjul på, at det har været ualmindeligt hårdt at få det her op at stå. Dels med udfordringer med myndigheder, men også i månederne op til starten af det her. Jeg tænker alligevel lidt, hvad er det, du så gerne vil vise verden? Hvad vil du gerne vise amerikanerne? Hvad vil du gerne vise os med det her projekt? Altså jeg vil gerne være med til at sætte en ny standard for, hvordan du kan behandle din laveste ansat i en organisation af den her størrelse. Der er en vis tradition for, at de her år får en usel løn, og der er ikke barselsvilkår, og de mister deres job, hvis de er væk et par måneder. Jeg har haft et klart ønske om at komme ind i banen her, og ikke bare lave virkelig dejlig mad, men også tage nogle af de værdier, vi har fra danske virksomheder, fra det danske arbejdsmarked, dansk kultur med herover, og bevise, at det godt kan trives i et samfund som det amerikanske. Så dels det var også en af de store ting, jeg ønsker at lave en smuk organisation, som er drevet af en smuk vision, og som får sin ansat til at gro og føle taknemmelighed for at være her. Det er nemmere sagt end gjort, og der er en masse af små kampe i hverdagen, også fordi, for at få til at virke, også fordi, at amerikanere bare hælder imod nogle meget hierarkiske organisationer, hvor de laveste folk bare ikke bliver hørt og set. Og så jeg kæmper hver eneste dag for at prøve at skabe en flad organisation, hvor alle møder hinanden i øjenhøjde. Selvfølgelig skal der være nogen, der bestemmer at the end of the day, men jeg tror dybt på, at de kvaliteter, altså lave hierarkier fra en dansk ledelseskultur, er rigtigt. Så det er en ting. Så det at få lov til at prøve at tage det nordiske køkken som fænomen, som udtryksform, som idé, og se om man kan tage den ud af København og etablere den. Ligesom det italienske køkken og det franske køkken findes jo i alle mulige lande, men det nordiske køkken findes ligesom kun i Norden. Ja. Så det har været sjovt at forsøge, at det er spændende at forsøge at se, om det kan lande herovre. Der er jo så også nogen, der vil sige, at du har stået meget stort brød op, fordi når du taler om den her vision med også at skabe en arbejdsplads, så kunne du have nøjes med at gøre det her, men du har også lavet et bageri og et mikroslagteri, du har en madskole, og jeg tror det er, hvor mange spisesteder er det, du har oprettet herovre? 3-4-5 stykker. 3-4-5 stykker, så du har jo slået, som nogen vil sige, stort brød op. Hvorfor så det? Jamen, der er jo mange måder at komme ind på, og jeg tænkte, at jeg havde en fornemmelse af, at udover at det kunne skabe nogle synergier imellem forretningerne, at det også kunne gøre, at New Yorkerne ville få respekt for projektet som sådan, og at den respekt på en eller anden måde ville generere sit eget momentum. Hvis der er noget, de hader herover, så er det, når der kommer en stjernekok eller stjernerestauratør til byen, er med til åbning af restaurant på et hotel eller et eller andet, en hotelrestaurant, og så bare tager hjem, når åbningen er forbi. Fordi New Yorkerne kræver, at man er her for real. Og jeg vil ikke efterlade nogen tvivl om, at det her det var en helhjertet indsats. Og så jeg havde bare en drøm om, at det var sådan et festfyrværkeri af fuldstændig uforudsigelige initiativer, og folk siger, det var godt nok satans. Så det var min dumme. Jeg har også et billede på, hvad er det, du har gang i. Så mit billede på det her indtog, det var et fyrværkeri. Nu siger du selv, at der går noget tid, før man ligesom kan se indefra, om det er en succes. Men udefra set er det jo en succes, som du selv siger, med stjerner i New York Times og Michelin og New Yorks bedste hotdog og alle de her ting. Hvornår har du selv ro i maven? Jamen, når økonomien er stabiliseret, ja. så typisk set, når man sætter penge i banken hver uge og ikke tager penge ud af banken, så er man noget stykke vej. Du sagde selv før det her med, at familien
ligesom var en afgørende faktor i forhold til at flytte herover. Hvad betyder det for dig, at du har hele familien her? Din kone er med i projektet, din ældste datter er med i projektet. Hvor vigtigt er det? Jamen, altså, jeg ville aldrig have lavet det, hvis ikke familien havde været med. Altså, jeg gad slet ikke. Altså, så vigtigt var det ikke for mig. Så familien betyder alt for mig. Det betyder ikke alt for mig, at jeg kan være sammen med min familie 16 timer i døgnet. Men det at have min familie, og man bor det samme sted. Ja, det er så det næste. Grundlæggende, det er aldrig vigtigt for mig, det er, at jeg har min familie her. Og man hygger sig sammen, og man spiser sammen, og man laver mad sammen, og man følger med hinandens liv, og man sover sammen, og ser fjernsyn sammen. Så det er fuldstændig afgørende, ellers skulle jeg aldrig have drømt om at være noget, der bare minder om det her væk fra min familie. Det næste der så, det er jo ret fantastisk, det er, hvor mange af pigerne, som, altså min hustru og min store datter er jo mere eller mindre fuldtidsbeskæftiget i projektet, men også de små bidrager på hver deres måde med tegninger og veganske opskrifter og testsmagninger til det, og så det føles virkelig meget mere noget, jeg nogensinde har lavet før som et fælles projekt. Og det er ligesom ekstra flødeskum på lagkagen. Det store spørgsmål er jo så, hvor længe bliver I herovre? I gav det, sådan som jeg har læst mig frem til, et par år til at starte med, og de er jo sådan set allerede gået. Så var der gået 2 år, og aftalen med børnene er, at de bestemmer, om vi skal hjem. Så lige nu er vi ikke sikre på, at det er sundt for projektet, at vi tager hjem efter 2 år, men måske skulle man vente 3 år. Men børnene bestemmer alligevel? Ja, det gør det jo, for det har vi jo lovet. Ja. Men egentlig synes jeg også, som rent privat, så tiden er godt nok fløjet, og jeg føler, at hvis jeg tog hjem om 6 måneder, så ville jeg have prøvet at arbejde i New York, men jeg ville ikke have oplevet virkelig at opdage hverken New York eller Amerika. Så jeg ville ærge mig lidt, hvis det var, at vi ender med at tage hjem egentlig efter bare 2 år. Fordi de første 1,5 år, de er bare fløjet væk, og de næste 3 måneder, de kommer også til at flyve væk. Så man kan sige, så får jeg måske, 2 uger eller sådan noget til at opleve Amerika, ikke? Altså uden at skulle være belastet og tynget af antallet af e-mails og opgaver. Så jeg håber, at pigerne, som er faldet sindssygt godt til, ender med at synes, det giver mening for dem også, at vi er her et år mere, ikke? Alt afhængig af, hvor længe du så bliver her, så på et eller andet tidspunkt, så vender du nok næsen hjem mod Danmark. Når du læner dig tilbage, når du vender næsen hjem, hvad vil du så gerne huskes for herovre? I virkeligheden vil jeg helst opleve som, jeg vil gerne huske som en, der berigede New York. Altså, man må gerne savne, kan du sige, det er fodaftryk, bestemt. Altså, nu kan man også godt tage hjem, uden at, og så alligevel efterlade noget, der lever videre, nemlig en organisation. Men jeg vil gerne huske for en, der kommer og gav noget til byen. Og hvad det så er, og i hvilken grad det er mere økologi, eller mere fair trade over for farmer, eller en uset måde at samarbejde på med et fattigt samfund, en fattig bydel. Altså jeg har ikke på den måde ligesom defineret rejsens, hvad kan man sige, benchmark, altså om hvor meget betyder den ene faktor i forhold til den anden, men en person, der startede et projekt, som på en overrumplende måde berigede byen, så jeg er helt åben over for, at det kan falde ud på forskellige vis, fordi der er så mange projekter i gang. Det ville være en tragedie at komme herover i en alder af par 50, og så ligne en egoist, der bare var på jagt efter personlig vinding. Altså ville det være det så også tragedie i mit liv. Det tror jeg heller ikke, du kommer til at gøre. Claus, tusind tak, fordi du havde de her 20 minutter til os.